Det er en hård, hård tid. Ja, det siger jeg bare. Jeg har fornemt, at mit liv er i fare. Min sikkerhed er truet. Regeringen er ude efter folk som mig, så jeg satte mig og skrev et afskedsbrev. Hvordan skal det hele herinde? Jeg pakkede en kuffert og flygtede ud af døren, sammen med min kone og sammen med mine børn og det allermest nødvendige. 500 toiletpapir, 50 pakker gær, 30 liter mælk, 100 æg, 20 kilo mel og 40 kilo ris og tørret pasta. Da vi endelig nåede frem til sommerhuset, så var det lige blevet nat, og så var det indså, at jeg havde glemt makrel i tomat. Så jeg kæmpede mig ud af min selvvalgte ghetto hele vejen tilbage til Netto. Mette siger, det er tid til at handle nu. Hun siger, at vi skal stå sammen nu. Så jeg stillede mig så tæt på de andre, jeg kunne. Og så kom det øjeblik, jeg ventede på, hvor jeg omsider kunne række ud og få mine 40 doser makrel i tomat og lidt ekstra toiletpapir. Det er vigtigt at vise lidt samfundssind, når nu man omsider er kommet ind. Og da det hele samtidig var overstået, så var jeg ellers den, der var gået hen på café, for jeg skulle se mine venner en sidste gang. Den slags virus, det er de andre, der rammer, så jeg gav dem alle en ordentlig krammer, inden jeg lagde mig selv i sprit. Der er en enkelt ting, jeg har overvejet, og faktisk indimellem plager mig meget nu, hvor jeg ligger her alene derhjemme. Hvordan fanden i helvede kunne jeg dog glemme, jeg ikke kan fordrage makrel i tomat? Og især der ikke nu, hvor jeg er syg.